Hej og velkommen til Spørg Kasper. Jeg har fået et spørgsmål fra en, der hedder Tobias Schreiner, der skriver, bliver du nogensinde stoppet på gaden? Og hvis du tænker, Tobias, på sådan en måde, at folk de siger, hej Kasper, dit seje menneske, så, hvad hedder det, så, nej, ja, det gør jeg nogle gange, men hvad hedder det, men det gør heller ikke så meget, det er mere dem, der går over og giver lammer og sådan noget, mine gamle venner og sådan noget, det synes jeg var lidt for meget, bare fordi man jeg har ikke set dem i længe, men bare fordi, at de så de pludselig tror, de kender mig, så er det i orden at slå på mig og sådan noget, men det er også noget, de gjorde i folkeskolen og sådan noget, så det er nok ikke noget som helst med det her spørgsmål at gøre, men ja, nogle gange bliver jeg stoppet, og hvis I nogensinde ser mig, så må I godt gå over og sige hej, fordi det er ikke, det er mere akavet, hvis I står sådan og bare kigger på mig. Det er sådan lidt mærkeligt, men sådan lidt stalker-agtigt. Men hvad hedder det? Jeg håber, du har svaret på de spørgsmål. Husk, I kan stille flere spørgsmål hernede, og så kan du abonnere hernede, hvor du starter abonnere et eller andet sted, hvis du har lyst til det. Men jeg håber, du har svaret på de spørgsmål. Hej!